Kan du hilse på, Basse? Åh. What the fuck am I doing here? Billedet jeg lige sød hunden skaber flere likes og delinger, trækket. Ja, det kan du vide, hvor en bandebog jeg gjorde. Hej alle sammen, og velkommen til dagens video. Vil du op igen? Det kan ikke. Det kan sgu ikke. Hvorfor har jeg en computer på armen? Hvorfor er der en hund i sengen? Og det er fordi, at videoen i dag, som faktisk kommer til at være lidt af en serie, der går jeg ind på min computer, helt simpelt, finder lidt ting og sager, som er hyldende morsomme, i hvert fald hvis du spørger mig. Og så viser jeg dem til jer, og så giver jeg sådan en lille bud på, en lille take, en lille mening omkring, hvad fanden er det, vi ser? Så lad os komme i gang. Jeg vil lige sige på forhånd, at de billeder, vi kommer til at kigge lidt på, det er både på dansk og på engelsk. Og det er egentlig bare noget, jeg synes er sådan lidt enten mærkeligt, sjovt eller utrolig, utrolig kikset. Og det første, vi starter med, det er det her. Ja, jeg tænker umiddelbart, at der er en elev, der skal have skolepengene tilbage her, fordi at sætte et mærkat på, hvor vi siger, at det er pakket i september, men kan holde sig til maj. Det giver jo ikke nogen mening. Så jeg vil sige, hvem end der har købt den her vare, jeg vil nok aflevere den tilbage. Jeg tænker umiddelbart, at det er jo egentlig også ret godt klaret, at man har lavet en vare. Så har man lavet den stå et par måneder og tænkt, Nej, ikke endnu. Ikke endnu. Den skal lige være, yes. Nu kan den ikke holde sig mere. Så giver vi den sgu lige 4 måneder mere, og så pakker vi den. Videre! My dad is the best cock ever. Hvorfor helvede ved du det? Altså man kan sige, tanken er jo meget sød, at det er jo et barn, må man gå ud fra, der har ville tegne sin far, som er en super god kok. Som i ham, der laver mad. Men det er ikke helt sådan. Det staves jo på engelsk. Og tegning indikerer faktisk også, at ordet faktisk måske ikke passer så dårligt. Så jeg tænker, det har været en god griner nede i børnehaven. Og når de så har fortalt det til forældrene, så jeg ved, hvordan fanden takler man den nede i børnehaven. Nå, ja. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Så er der den næste. Kan du regne den ud? Du får den lige igen. En badevægt, siger du. Jo, men det er da tit, at jeg står og bager. Og så tænker jeg, hvad kunne jeg godt bruge lige nu? Jeg tror sgu lige, at jeg vejer mig, inden jeg sætter brødet i ovnen. Vi snakker. Bilka har lavet et lille fuck-up her, for der skulle selvfølgelig have stået badevægt. Den er en lille smule svær at regne ud. Men hvis man nu bare lægger 2 og 2 sammen, så skal man jo ikke bruge en badevægt og stå og veje sig, når man laver brød eller bruger en køkkenmaskine. Så den er lidt svær at gennemskue, men hold kæft, det er dumt. Månedens pizza. Tomat. Ost. Squash. Champignon. Aubergine. Basilikum. Rucola. Pesto. Og pecorino. Ja, hvor fanden skal jeg starte med den her? Jamen, lad os starte fra toppen. De klarer sig meget godt igennem månedens pizza. Det var de så også lige ved at fuck op for jorden. Måneden starter godt nok blevet rettet en del gange. Men så kommer vi til første ord, der beskriver den her pizza. Og det er tomat. Hvad fuck er en tomat? Der er ikke nogen tvivl om, at de selvfølgelig mener tomat. Det er klart, jeg er med. Men hvordan fuck kan man smadre et ord så meget? Torsten, hvad er det, vi plejer at putte på pizza? Tomat. Tomat. Fuck, hvor er det dumt. Så er der ost. Ja, den kan man jo ikke rigtig fuck op. Eller kan man? Med de her drenge, der er faktisk en lille smule i tvivl. Men okay. Squash. Ja, det er jo stadig som det lyder. Men alligevel så forkert. Champignon. Igen, man har lyttet sig til tingene. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at der ikke nogen på noget tidspunkt, der lige har taget en computer og lige tænkt, lad os lige slå ordet op. Skal vi ikke? Det er okay, venner. Altså, det er okay at bruge snyd. I skal trods alt lave et skilt, der skaber en lille smule troværdighed. Og jeg ved sgu ikke rigtigt, folk der ikke kan stave til tomat, ja, de skal fandme ikke lave min pizza, det kan jeg da fortælle dig. Så kunne vi godt gå igennem resten, men jeg tror, du fanger den. Der er edderrødme noget, der skal styr på her, og mit forslag er, brug fucking Google Translate eller en ordbog, hvis det er fordi, du ikke kan sproget. Lad være med at gætte dig til tingene. Det er okay. Det er okay. Brug en ordbog. Det var alt for nu, venner. Efter den sidste, den fjerde, jeg kan ikke mere. Men følg med i serien. Hvad fanden er det, vi ser?
Det bliver skægt. Jeg synes, der er nogle af de her, der er helt sygt grineren, og ja, alle kan jo lave fejl. Fair nok. Det er jo ikke, fordi jeg siger, at jeg er perfekt. Jeg kommer sgu også til at skyde lidt forbi i ny og næ. Og ellers er der bare tilbage at sige, at til vi ses igen næste gang, og det håber jeg, at vi gør. Ha' det rigtig godt. I don't wanna know. You are the one thing, baby. Loving you so, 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 the way